in là, Nicholas. Reinigen! Komm, sette hurtig! Daniel, få lidt ro på det dernede, ikke også? Så der bare clear. Watch your mind, man! Watch your mind, man!
Kom nu, hjælpe, gutter!
to, der kan se det. Godt se. Ja, så skulle to ud til at løbe for langt. Du må sige, at jeg er fedt videre, ikke også? Den er så tæt, drenge! I lader den vælge! Kom med! Yeah.
Kom, Jeppe! Alex, han har jo ikke sats på det. Godt, Gustav! Jeppe. Kom igen! Der er Hilde! Han tager den på banen!
videre. Godt arbejde, Bosse. Kom, Daniel, vi retvendt, se om du kan få den. Ja, retvendt med den, Daniel. Sådan. Vi må sgu ikke lade hænge to ind i midten, mand! Godt, Daniel! Tak, Daniel! Nej! Sæt det! Sæt det! Kom nu videre! Stå mig ligge ned! Få ikke noget ud af det! Tommy.
Vende, vende. Daniel! Jaffet, gå ind og spil midt af forsvar! Let's spill the coffee! Med det samme, tror vi. Vi får med bevægelser. Kom foran, kom. Kom igen, igen. Kom igen, drenge, kom igen. Videre. Kom igen, drenge, kom igen. Kom nu derinde! Du kan orientere jer, gutter! Kom
Stuttgart. Torbjørn, ned og åbne, ned og åbne. Elias, de er ikke farlige. Kom bare ned. Næste led. Skub op! Vi tager for kampen, drenge!